ser også sådan en grænse. Det er også frygteligt at se. Det ser virkelig ud som, det er ikke noget, man spiser. Nej, men jeg tror, jeg tror, man skal bruge den der for at komme bunden af det. Okay. Den er også lavet så. Så kommer lige, men det er jo ikke det der med, at man fik ikke kunne ind. Det er fordi, der er et eller andet kategori, man er under 7,5. Det var det sjovt, at der står en længere nede i rækken, to point, og så kommer der en højere op i rækken. Det er fordi, hun er måske har fået 10 ja. Og 6,8. Ja, lige præcis. Så, ja. Det skal bestå i hver, i hver enkelt. Thank you.